finde en lille geocache, som du måske kan høre og se, så blæser det ret meget, og det regner. Jeg holder herude ved Gals Klint. Der er noget herude, som er lidt interessant, og som jeg tidligere har prøvet at finde, men som jeg er gået lidt galt i byen efter. Men nu skal det være. Så, men det er jo vigtigt at have det rigtige udstyr. Man må ikke gå ned på udstyr, når man gør det. Så først og fremmest et dejligt varmt halstørklæde her. Og så skal vi have fat i en hue også, og det skal selvfølgelig være en rigtig hue her. Så det bliver skide godt. Jeg fik placeret huen lidt bedre. Alligevel utroligt, hvad man skal stå model til sådan en aprildag, som man tænker skulle være sådan en god gang forår. Men der er ikke meget forår i luften i dag. Det er sindssygt koldt. Men små 300 meter stik den vej. Følge skoven, så kommer jeg over til den cache, der ligger derovre, der skulle hedde Elefantunge. Det er noget med, der er to i nærheden af hinanden, hvor den ene det er noget med, det er en elefant, og den anden det er en elefantunge. Noget med, så vidt jeg husker, noget træstup eller noget, som ligner lidt et omrids af noget i den retning, eller måske noget med en elefantfod eller et eller andet. Jeg kan ikke huske det. Og hvis jeg kunne huske det, så vil jeg heller ikke fortælle det. Jeg vil ikke afsløre for meget. Men den skal jeg også se, om jeg kan finde. Så en dejlig lille gåtur. En lille bitte gåtur i dag. Nå, det lykkedes ikke. Den lille elefantunge ville ikke frem. Så jeg prøver lykken med det næste, der hedder Blandt Bregner. Jeg skal lige lidt længere hen, og så længere ind i skoven. Så det bliver spas. Det er altid super fedt, når man går rundt ind i skoven, at man glemmer at skifte sit fodtøj. Jeg har sådan nogle gummistøvler liggende i bilen til samme, men jeg glemte sgu lige at tage dem på. Fedt, vi har sådan nogle stier herude i skoven, ude på Hindsgavl-halvøen. Men man kan godt sådan mærke lidt, at der er sådan en lille form for indbyrdes kamp om, hvem har mest ret til at være her. Dem på mountainbikes, eller dem der går, eller dem på hest, eller... Ja, og jeg skal ikke gøre mig klog på det. Altså jeg synes jo bare, at vi skal alle sammen have lov til at være her, og nu er jeg selv sådan en type, der viser ret meget hensyn og bare går ind til siden, hvis der kommer en mountainbike og sådan noget, men... Der var bid her til sidst, så ikke tosset, og mens man går tilbage, kan man lige dyrke den her fantastiske udsigt, der er heroppe fra den her høj, man står oppe på, når man er oppe og finde Blandt Bregner. Yes. Jeg har tidligere optaget lidt Snapchat, mens jeg sådan har været ude og geocache. Denne gang, det tror jeg prøver at smide det på YouTube. Men det jeg kan konkludere, det er i hvert fald, at jeg skal nok fat i en powerbank, fordi batteriet det holder ikke særlig længe. Hvis du undrer dig over de her låger her, så er det jo fordi, at Hindsgavl er blevet lavet til en dyrehave. Så det vil sige, at de har jo spærret alle de her kronhjorte, eller hvad det nu er, har de jo så at sige spærret inde på hele Hindsgavl-halvøen. Nogle gange kan man godt være heldig at møde nogle af dem. Jeg har flere gange hilst på nogle større flokke. Meget spændende og interessante dyr. Jeg har tænkt mig at være så smart at finde tilbage uden at bruge GPS'en for at rette på strømmen. Så går jeg så op til at video i stedet for. Så det sparer nok ikke så meget. Så er spørgsmålet. Gik jeg en anden vej, den jeg kom fra. Skal den vej? Den vej? Jeg skal selvfølgelig hente den gamle mokler, der går dernede. Jeg tror nok, jeg kom sådan lidt hernede fra. Jeg tror, jeg følger efter hende. Bare hun ikke bliver alt for bange. Det ser jo ikke særlig spøjst ud, at der er en, der går og laver videoer inde midt i skoven. Hold op, så taler jeg derovre. Nå, well. Første gang jeg optager video på YouTube. Man skal lige vende sig til det. Så
Hvis du synes, det er fedt, så kunne det være super fedt, hvis du gad lige smide en kommentar hernede, eller lige trykke like, eller gøre et eller andet. Fordi så ved jeg, at der er nogen, der gider se det, og så skal jeg da nok blive ved med at lave det. En hitrate på 1 ud af 2, 50%. Det er jo ikke tosset. Den irriterer mig meget, den der elefantunge der. Jeg har været forbi den før, men der fandt jeg den heller ikke. Så det må jeg have det til gode til en anden god gang. Nu vil jeg ræse op og hente min kæreste, sådan så vi kan komme hjem og spise noget aftensmad. Og jeg kan få redigeret den her, så den kan komme ud. Så tak for nu, og forhåbentlig på gensyn. Hej!